Ja, sådan er det igen. Denne gang er det Lars Løkke Rasmussen, en eller anden tosset journalist fra TV2 News, og noget med en udenrigsminister fra Amerika. Det er breaking news lige i øjeblikket. Det, I lige skal høre her, det er forskellen på nogle amerikanske udtryk, og så hvor godt man egentlig taget kan huske ting. Ikke? Lyt efter her. På et ufuldstændigt faktuelt grundlag, ved han. Men du siger jo også det her med, at Trump ikke nævnte det i sin indsættelsessag. Det var også rigtigt. Men i det her interview efterfølgende siger han jo, at Danmark vil, jeg tror han sagde get around. På dansk er det, at vi kommer, get along, vi kommer nok til at. Det er skønt at høre, hvordan journalisten klodser i det, ikke? Skide super forberedt. Og udenrigsministeren, han har rettet det. Det, der blev sagt af Trump, President Trump of the United States, det var, come along! Ikke? Ikke get along, eller get with it, eller what the fuck. Come along. Så endnu en gang er det fornemt at blive journalist på TV2 News og udenrigsminister i Udenrigsministeriet, sjovt nok. Ja, hvad skal man gøre? Vi bliver dummere og dummere. Og det der, det er rigtig dumt. Her er du en god aften derude, ikke? Og vi ses på Grønland.